Ja, hold tempoet der. Du skal lidt op i... Kom. 2 mere. Kom. 1 mere, inden den skifter. Ja. Kom så. 12 mere på det her minut. Kom. Det var 1. Kom nu. 2. Kom nu. Nu er du sur. Kom så. 3. Yes. 4. Kom så. Kom så, et halvt minut igen. Du kan det godt. Ja. Kom nu. 4 mere. 4 mere. Ja, 2 mere. Kom nu. Skynd dig.